Han var der sidste gang også. Yes, yes. Godt. Så er det ikke. Ja. Ja, det er flot. Ja, det er flot. Kom så, Tom. Ja, så, Tom. Hvad er det for en sådan, Tom? Ja, jeg skal ikke koble den. Sådan, Tom. Ja, det er godt, Tom. Kig op, hold den ud, Tom. Se, om du kan få en hånd ind imellem, så du kan trække vejr. Ja! Sådan, Tom! Sådan! Sådan, Tom! Sådan! På igen, på igen! Tom, pas på dit hoved, når du går ned. Kig op ad, kig op ad. Sådan, Tom! Sådan, Tom! Vis teknik. Ja, det er godt.